Vi må ikke røre, når det kører, vel? Så falder det af. Ja. Men du må trykke på den der, hvis det ikke skal køre mere. Hov, nu siger den lyde. Hvad siger der? Er det lys? Hov, ej, du stoppede den. Ja. Så tryk på den der. Nej. Skal den ikke køre mere? Skal den holde pause? Ja. Du starter den. Han vil sikkert røre ved det. Han kører. Du kører baglæns. Wow, hvor står du så? Den kører baglæns. Sådan der.